Et fantastisk andetræk. Jeg er nu på Klagelige Bragning. Prøv lige at se, hvad der ligger her. Ja. Hold nu op, hvor er den fin. Der ligger der 2 krikænder og 5 gråandrikker. Og Morgan, du er så dygtig. Hold nu kæft, en fed aften. Uha, den glæder jeg mig til at vise på shotcam. Eller film, hvis der er det. Det her, det var bare godt. Ej, jeg har aldrig skudt sådan en her før. Og se hvor flot den er. Helt blå nab her. Jeg ser bare lige, at den bliver ramt. Jeg kan ikke se, hvor den bliver ramt, så fortsætter den ud over marken. Så jeg kan tænke, ja okay, vi er nødt til lige at prøve at gå efter den selvfølgelig og kigge her til sidst. Så